Velkommen til Liverpool Lolland. Ivan, du har kørt langt. Ja. Jeg har sagt med dig for nogle år siden. Ja. Omkring Lady Walk, ja. Som vi jo har her i Nakskov. Palle, der står bag arrangementet i Nakskov. Og nu synes jeg, der er på tide lige at hive fat i dig igen. Jeg er også glad for at komme herned. For lige at høre lidt om udviklingen og, ja. Og hvordan det står til. Men du er lige kommet fra Aarhus. Jeg er lige kommet fra Aarhus. Ja. Lang køretur. Ja, yeah, men det gør ikke noget, når så langt vi kommer ud og være med til at lave noget PR og fortælle lidt omkring vores arrangement, som brænder meget for det, som ja. Både Palle og jeg gør, ja. Så vil man gerne gå langt for det, så det er ganske, ganske naturligt. For dem, der ikke kender så meget til Lady Walk, prøv at fortælle lidt sådan om baggrunden og organisationen og det hele, helt hvordan opstod det og hvornår. Ja, jeg skal prøve at tage den korte version, ja. Det er så ser vi hele dagen. Jeg kan fortælle meget omkring Lady Walk efter det. Vi kommer lidt videre, ja. Ja, Lady Walk startede i Danmark i 2001. Og det kommer egentlig fra Sverige, hvor det hedder Tjejgåring. Undskyld okay. Det svenske, men jeg tror, det er Tjejgåring, det hedder. Ja. Og det var et arrangement kun for kvinder. Ja. Og der var et forbund i Danmark, det hed Dansk Gangforbund på det tidspunkt, som synes man skulle lave noget nyt. Og så har man så kigget på det her, og så fik man så lov til at kopiere det i Danmark okay. På vores egen måde. Og i 2001 blev det holdt i København. Og det var en forholdsvis stor succes, så man tænkte på, nu man lavede landsdækkende. Mm. Så året efter i 2002, så valgte man så til fat i Post- og Smartsforening i Aarhus, hvor jeg sidder som ansvarlig for arrangementerne. Mm. Og vi ville arrangere det, og det sagde vi ja til. Vi synes, det kunne være godt, og det blev også for os en succes. Men når det var så sagt, så var der for mange ting, der ikke virkede ordentligt. Der var for mange ting, som ikke fungerede. Og det meddelte vi tilbage til, men vi var glade for at have arrangeret det, men vi ville ikke arrangere det mere, fordi vi synes det var trist, at vores forening måske skulle have noget dårligt omtale på grund af et arrangement, hvor der ikke var tjek på det i baggrunden. Ja. Og så lovede man så, at det ville blive i 2003, mm-hmm. hvis vi ville arrangere det igen, og det sagde vi ja til, og det blev ikke bedre. Okay. Og så valgte vi så at sige, så var det så slut for vores vedkommende. Mm. Men så ved du også, som man samtidig oplever, når du går ud og melder fra til noget, så får du besked på, så kan du selv lave det, hvis du er bedre selv. Mm. Og i første omgang synes jeg jo egentlig, det er lidt unfair, men så kan man sige at tænke på, at det kunne måske være, at det kunne lykkes. Altså der var et eller andet, der sagde, min mavefornemmelse, der sagde, at det her det er ikke umuligt. Mm. Så jeg gik tilbage til forbundet og oplyste, at det ville vi godt, men under forudsætning af, at de skulle holde sig ud af det. Mm. Altså jeg ville have lov til at være formand, og så vil jeg have lov til at udpege min bestyrelse. Det skulle ikke vælges. Det skulle være en bestyrelse, der blev udpeget. Mm. Og så vil vi så have en underskudsgaranti. Og når man tænker på, hvor stor en omsætning vi har haft igennem tiden, så fik vi en underskudsgaranti på 15.000 kroner. Okay. Det var ligesom en dråbe et eller andet sted, ja. Hvor man ikke kunne bruge det så ret meget. Men så skete det så det, at jeg ligesom prøvede at spørge rundt i min omgangskreds, og jeg fik min svigerinde med, mm-hmm. som... aldrig har været inde i sådan noget her før, og hende fik jeg med til at være næstformand. Mm. Så havde vi en gammel kasserer i forbundet, som syntes, det kunne være spændende at være ansvarlig for deltagerne. Mm. Tage mod deltagerne. Så havde vi også en tidligere kasserer, der så blev vores, kasserer, eller bogholder i Lady Walk. Og den sidste, vi skulle så have, det var så en, der skulle kunne tage sig af det rent sekretærmæssigt. Mm. Og der fandt så også en, jeg havde et rigtig godt forhold, en Janne Christensen, som så kom ind på. Det var det i 2004, det her? Det her, det var så 2004. Vi startede i 2003, så det første år var 2004. Ja. Så det første officielle år for det nye Lady Walk? Ja, det var så i 2004, vi arrangerede det. Ja. Og så er det så gået fremad siden. Og på det tidspunkt var vi som sagt to foreninger, men så fik vi så en hel del med i 2005. Mm. Og så har det så udviklet sig siden til, at vi i år får Svendborg med, og så er vi så kommet op på 14 arrangører. Okay. Eller 13 arrangører og så en pilot, fordi vi fik en henvendelse fra Samsø på et tidspunkt, der gerne ville være med. Men de kunne så ikke komme over med færgen, Nej. Og det var de trætte af, og så blev det så ikke omkring, at så Aarhus havde det så som en form for pilotprojekt. Ja. Her er det stadigvæk, og de har så arrangeret det over en 3-4 år nu. Okay. Og der er omkring en små 200, der går derover. Så det blev på Samsø? På Samsø, ja. Okay. Ja. Og Svendborg, det er så det nye? Svendborg er det nye, der kommer til nu, så kommer som næste. Ja. Punkt. Vi har et ønske omkring, at vi ikke vil ligge på hver gadehjørne. Vi har et ønske omkring, at det ikke skal være alle, der arrangerer det, fordi så er vi bange for, at det vandes ud. Det har man prøvet tidligere. Det skal være sådan, at der er et arrangement, hvor man minimum kan have 1.000 deltagere. Ja. Og det er ikke nogen krav, at der skal være 1.000, men det er i hvert fald det, vi har sat som et ønske omkring. Ja. Også. Og så kan man sige, at hvis der er, at der kommer en arrangør, der synes, at det går for godt nogle steder med dem, så finder vi måske et eller andet sted i nærheden, eller hvor at der så kommer en ny afgang.
Ja. Og Odense har bedt os om at komme ud med en ny, for de synes, det var for meget. Nu snakker vi tilbage i 19, ja. Hvor der var mange ude, og der valgte vi så at se på Svendborg. Ja. 2019, og så sker det nu i 2020, selvfølgelig. Ja, altså 2019, der havde vi vores bedste år. Ja. Fra at være de her 12-1400, de første 12-1400, de første åringer, jamen så var vi så 55.000 i 2019. Så kom coronaen og lagde os fuldstændig ned. Ja. Og vi var så heldige, at hvad hedder, staten kunne se, at det her det var noget, som de godt ville bakke op. Men vi fik faktisk tilskud derfra, og okay. Vi fik tilbud fra vores forbund og det hele. Så vi overlevede. Mm. Men 2020 blev så lukket. Vi havde jo købt alle t-shirts og det hele ind. Ja. Så vi havde en kæmpe hvad hedder det, gæld, der lå der, som vi var væltet på, hvis det var. Ja. Vores leverandør, ID, som vi bruger som leverandør af t-shirts, de valgte at give os en halv års kredit. Okay. Fordi de var ikke i tvivl omkring, at de fik deres penge. Og alle fik deres penge. Mm. Og så kunne vi så fortsætte efter 2020. Så det var travlt det år? Det var travlt det år, kan jeg fortælle dig. 2021 gjorde vi så det, at vi lavede et visuelt arrangement, hvor at folk de kom til startstedet, hentede deres ting, og så tog med hjem og gik. Mm. Og så har vi så startet op igen 2022 med rimelig succes. Ja. Og så i 23 var vi oppe på 22.000, og vi håber på, at det bliver flere i dag. Så vi er på vej fremad igen, men vi måtte indrømme, at vi havde en situation, hvor at vi havde det svært. Det var en presset... Det var en presset bestyrelse og presset situation. Ja. Ja. Så det vil sige, at 2023, der var fremgang i forhold til 2022? Ja, og 24 ser det ud til at kunne blive fremgang igen. Vi har nogle tal, vi kigger på i forhold til årene før, og der kan vi se, at vi er godt med. Så jeg er positive til... Vi har altid været positive, og så har vi ikke fortsat, men vi er endnu mere positive lige nu, ja. Ja. Okay. Og hvad med Nakskov? Nu har du mere end mellemrum besøgt Nakskov. Kan du fortælle lidt om, hvordan samarbejdet med arrangørerne i de forskellige byer, de fungerer? Ja, altså det sker jo det, at vi må jo indrømme, at hver arrangør er deres egen arrangør. De er jo tekniske arrangører, det er jo vok. Men der er ingen tvivl omkring, at vi har nogle arrangører, der har været med igennem mange år, som er meget, meget passionerede ladywalk-arrangører. Og det er Nakskov blandt andet, hvor at vi aldrig kom forgæves til Nakskov, hvis vi har et eller andet. Mm. Da vi på et tidspunkt skulle have et årsmøde, vi prøvede på at gå ud med årsmødet ude i landet, det er jo de også nogle af de første til at melde ind. Mm. Så vi kan kun sige, at vi har meget, meget positiv at melde tilbage på Nakskov. Altid positivitet, altid gode tilbagemeldinger, men også en passion, der gør, at de også kommer tilbage til os med nogle idéer og tanker, som vi så kan bruge andre steder. Ja. Hvordan er udviklingen, hvis du nu kigger tilbage til 2001 og 2004 og 2024 nu, hvad er det, der er sket af de største ændringer sådan, i konceptet? Jamen, der sker jo løbende en ændring af konceptet. Mm. Man kan sige, at vi har holdt grundkonceptet. Nogle af de ting, der er sket, det er, at vi giver mere frit til arrangørerne, end vi gjorde tidligere. Tidligere var topstyret fuldstændig. Mm. Og det accepterede alle. Men vi lever også i en verden, hvor at specielt efter corona, der er sket meget efter corona, ligesom der er kommet en knæk i vores samfund generelt. Mm. Og det er selvfølgelig også for vores vedkommende, hvor vi kan sige, at vi er blevet mere, arrangører vil være mere med ind omkring. Mm. Og det gør vi så. Men de her ting, vi har lavet med, at der skal være en t-shirt, der skal være en rygpose, vi holder et årsmøde, hvor alle skal komme, der skriver vi under på kontrakten for næste år. Det beholder vi fuldstændig. Vi har også gjort det i år, at vi har givet frit til arrangørerne, at de må selv sørge for boder på deres arrangement. Og selv hvis der er sådan, at nogen, der vil stå der, så noget arrangøren selv bestemmer, det har vi også bestemt tidligere. Mm. Så det her med frihed, synes jeg, det er en stor ting, der er sket gennem tiden. Men vi skal også regne med, at vi har jo også stigen kontinuerligt fra dag 1 og så til 19. Ja. Og nu træder vi som sagt, at vi har trådt et skridt tilbage igen, naturligt, og så på vej fremad igen. Ja. Men vi kan jo kun gøre det ved arrangørerne med os. Ja. Så det skal være et vist samarbejde, en vis frihed også selvfølgelig for arrangørerne. Ja, der skal være, men der skal også være den her, det er i hvert fald en af mine store ting omkring, der skal være den her topstyring. Mm. Fordi hvis alle får frit til alt, så tror jeg bare, det er blødet ud, og det har vi jo set tidligere. Går det alle retninger? Ja. Det vil sige, at den største udvikling, det har været, at arrangørerne har fået mere, de skulle have sagt. De har fået mere, de skulle have sagt, og vi er som sagt mere frihed. Ja. Der sker jo det med arrangementet, det er, at alle
tingene ud ind til Lady Walk. Mm. Det vil sige, at når der er nogen, der melder sig til, så ryger det alle pengene ud ind til Lady Walk. Mm. Til gengæld har Lady Walk alle udgifterne. Mm. Så gør vi så det, at vi har en pulje, som vi kalder det, der kan arrangere en søge af det, og det kan være til fragt, det kan være til porto, det kan være til transport, det kan være til, ja, nævn det. Vi betaler t-shirts, vi betaler rygposer, vi betaler, vi skal betale på starten, vi betaler toiletvogne, så vi har hele udgifterne. Mm. Og når vi så når til en optælling af pengene, så ryger overskuddet tilbage til sygdomsramte kvinder. Hver eneste år har vi en eller to organisationer, vi er oppe på tre på et tidspunkt, som så får de penge, som der er i overskuddet. Okay. Og så vælger vi også at have et lille fee, vi giver tilbage. Det er ikke noget, de bliver hverken tyk og fed af arrangøren, men de får et lille fee, fordi altså, man kan sige, at de gør det frivilligt, ulønnet fuldstændig, men det er også godt at give dem lidt tilbage, så der er lidt at give tilbage til noget festværk i foreningen, eller hvad man vil bruge dem til. Ja. Så på den måde foregår det. Mm. Er det de samme mennesker, der sidder i organisationen hele tiden? Nej, jeg må sige, at jeg er den eneste, der er tilbage. Okay. Ja, 2003, fordi 2001 var et forbund, der var nogle mennesker, der sad der. Og det sjove er egentlig ved det, at på det tidspunkt, hvor jeg startede det op, der var der fik jeg fire nye ind. Men i dag har vi faktisk trukket de tre, der startede op i sin tid, har vi trukket ind i bestyrelsen i dag. Okay. Så jeg er den eneste, der sidder fra 2003, der er tilbage i bestyrelsen nu. Mm. Hvad er sådan personligt, nu har du været med her fra start, har du nogen, du har mødt masse mennesker, ja. Og man har oplevet en masse ting op igennem årene, kan jeg forestille mig. Har du nogen minder eller nogle gode historier eller sådan der popper op, når du sidder og tænker tilbage på? Jamen, jeg har mange minder. Jeg har meget, der popper op, og det er en, man kan sige, at jeg er jo frivillig ligesom alle andre. Når vi er, vi får en julegave, som alle andre får i foreningerne, og vi får også en julefrokost. Ja. Så det er sådan set den betaling, vi får for det. Og så kan man sige, hvad får man så ud af det? Jamen det her, hvad kan man sige, det driver mig blandt andet, det er det her med, de frivillige, vi har derude, der er så passionerede omkring det her, det betyder så meget. Men nogle af de ting, vi også får, det er, at vi bliver inviteret med hvert år til hjertegælder, og derfor får jeg lov til at overrække checken på skærmen. Ja. Det synes jeg er fedt, det synes det er. Også fordi det er noget, der giver en masse reklame til Lady Walk, men det giver også noget personligt. Mm. Og så er jeg så heldig, at vi, når så pengene bliver overragt til forskerne i Hjerteforeningen, så kommer vi på Danglater. Okay. Der tror jeg ikke, jeg var kommet ellers, hvis det var. Nej. Og der har jeg flere gange siddet så tæt på kronprinsessen, på daværende kronprinsesse, som man kunne, fordi der sad en imellem. Okay. Og jeg har faktisk også fået lov til på et tidspunkt holde en tale for hende. Okay. Og det er sådan noget, når man er royal, det er noget, der betyder meget for mig. Jeg synes, vi har et rigtig godt kongehus. Mm. Jeg synes, når de bakker omkring ting, så vi også bakker op den anden vej. Mm. Men så har vi også haft mange ting med, da det så var corona, så valgte vi så i stedet for at sidde hjemme, så tog vores daværende næstformand, Birgitte Mejlgaard, og så jeg, min svigerinde, vi tog så ud og kiggede til startstederne. Ja. Det var også en stor oplevelse på mig at se, hvordan de gjorde det. Mm. Fordi vi ved jo kun, hvordan vi tror, de gør det. Ja. Så og det var noget, der sagde? Det var så i, det må have været i 21. Ja. Ja. Og var jeg ude på? Der var vi ude på jeg tror vi var ude på 6 startsteder, hvor vi var i København og ved Skelskør. Ja. Vi var i Odense, og vi var i her i Nakskov også. Ja. Ja. Og det går vel, det kunne blive til 4. På selve dagen, eller hvad? Ja, det var så på dagen, ja. Fordi det var så en lørdag og søndag, så kunne vi så sige, at vi så, hvor jeg hjælper til i Aarhus, kunne jeg tage ud om søndagen, fordi der var ikke så meget run på. Så. Var det så overraskende, at nogle ting, fordi nu har du så kun oplevet Aarhus, kan man sige. Ja. Ja. Var det nogle ting, der var anderledes, du havde i dig? Ja. Okay, for eksempel. Nej, men det foregår anderledes, men man lærer også af det, man får også nogle gode indtryk af det, ikke også? Der var nogle ting, der var anderledes, hvad man gjorde ting. Blandt andet en ting, som at vi tror, at det skal udleveres på den måde, at man udleverer t-shirtsen, og så kommer de henter det hele, ikke? Der er nogen, der har pakket det, og nogen havde gjort, som vi har gjort fra starten. Der var mange forskellige ting, men vi fik nogle gode idéer med hjem, som også er blevet implementeret, eller i hvert fald give en mulighed for, at man kan gøre senere, så det har faktisk været, det har været rigtigt positivt, men der var også nogle ting, som man kunne sige til dem, at så gør vi så ikke, men så, det bliver rettet. Ja, det var meget lidt, men altså, det var meget rigtig godt at være rundt. Ja. At
nu snakker vi om, at ting ændrer sig, konceptet ændrer sig gradvist og så videre. Hvad med verden? Den har vel ændret sig lidt her. Vi skal tilpasse os nogle nye ting, og nu er det kommet Royal Run, der er kommet op i maj måned, er det ikke? Ja, det, jo, jo. De her ting, er det noget, som I har behov for at tage højde for, eller er det to, eller er det ikke noget, der giver? Jo, altså der er nogle ting, som vi skal forholde os til. Der er nogle store ting, vi skal forholde os til. Nu siger du også med Royal Run, vi har aldrig sådan nogen ramt op, hvad andre de gør. Vi har valgt at være os selv. Men jeg vil da sige, at med den presseomdækning, vil jeg nødt til at sige, de får i Royal Run, det synes jeg, det er ikke så godt for frivillige arrangører rundt omkring, fordi de altså, det er jo ikke Royal Run, der ødelægger, men det er TV2. Jeg må sige, personligt betaler de også TV2. Og så synes jeg, det er træls, der kun er et arrangement i hele landet, der får al den opmærksomhed. Ja. Det er bare min mening. Og den tager jeg på personligt. Men der er også sket det, at vi kommer til at kigge meget ind i en ny verden med hensyn til miljø, med hensyn til, med hensyn til, hvordan vi skal se det hele. Sådan en ting, som vi allerede for flere år siden valgte til vores leverandør at oplyse, at vi vil ikke have børnearbejde til at lave vores t-shirts. Nej. Vi vil ikke have, at det er nogle dårlige forhold, de har derude. Det lægger vi meget væk på. Det har vi en kontrakt, vi laver med, når vi har en leverandør. Okay. De store leverandører, der har vi en kontrakt med det også. Men på trods af det, at nogle af kvinderne, deltagerne, der begynder at vælge det fra, og vores opgave, det er at finde ud af, hvordan vi gør det i den nye verden, fordi vi køber dem jo allerede et halvt år i forvejen. Vi har bestilt det antal, der skal komme. Vi har bestilt 25.000 t-shirts. Og kommer der 22.000 eller 23.000, så har vi et vist antal til over os. Men hvis man så vælger det fra, så kan man sige, at så har vi det til over os, og det kommer til at koste på overskuddet. Så det er noget, vi drøfter for øjeblikket i bestyrelsen, hvad vi gør der. Fordi jeg kan godt se det fra miljøet, jeg kan godt se det fra overforbrug, og man får en t-shirt hver år eller sådan noget. Ikke? Men det vi så har valgt at gøre tidligere, det kommer vi så til at gøre fremover også, det er, vi har i overskud. Der finder vi en organisation herhjemme, der kommer til udlandet. Så det vil sige, de t-shirts, vi har overskud, de ruder til udlandet. Det kan være til Afrika, det kan være til Ukraine, det kan være til andre østeuropæiske lande, hvor de ikke har så meget, hvor vi siger, at vi kan gøre en forskel. Ja. Men jeg er bare bange for, at hvis vi begynder at give los med, at man ikke skal have t-shirts rygbrug, så er jeg også bange for, at et beløb, de betaler, ruder nedad. Og så er ligesom den forretning, der skal være i det også, hvor vi giver pengene tilbage til kvinderne selv. Det er nærmest. Det er lige en situation, vi skal være i lige nu. Så det er nu, I sådan skal finde ud af, hvad der skal. Og så skal vi selvfølgelig også kigge på de miljøting, der er, og de her, ting, der sker på startsteder, med hensyn til genbrug af ting og sager. Er det bedre at have en opvasker i stedet på et startsted, så de vasker tingene op frem for at bruge pap og plastik? Og hvad er godt for miljøet, og hvad er godt for os? Så det er det, vi går ind i nu. Ja. Meget effektivt. Men det går ikke stærkt nok for nogen. Nej. Og derfor er det også vigtigt, at det store flertal, de forhåbentlig har tillid til, at det er os, de skal satse på. Fordi det er virkelig noget, der betyder noget med de her mange miljøråd og mange ting, der kommer. Ja. Nu ved jeg, at tiden er ved at være gået, men det er et hurtigt spørgsmål, og nu så er det, at det kommer fra Sverige. Ja. Eksisterer det stadig i Sverige? Nej, desværre, fordi de lavede det om. Okay. De lavede det sådan, at de derovre gjorde det, at de begynder at lægge ud på flere dage, som man også har et ønske om herhjemme. Ja. Så skal vi flytte det fra mandag til søndag, vi skal flytte det, måske jeg kan lave det over flere gange. Og det har kostet dem livet derovre. Nå. Fordi hele konceptet blev lavet så meget om. De var topstyret, da vi kom til det år, og det er det, vi valgte at gå over efter. Da vi var besøgt dem senere deroppe, der var det flyttet fuldstændigt. Blandt andet, at kvinderne måtte selv tage tingene, i stedet for at få muligheden i en rygpose. Så de tænkte meget, som man tænker i Danmark. Jeg er bare også bange for personligt. Gør vi det, så dør vi også. Ja, og nu kan jeg og det er jo selv for det. Ja, så den fejl skal I ikke gøre. Ja. Tak for, at du tog turen fra Aarhus. Tak fordi jeg måtte komme, og tak fordi jeg måtte fortælle om det, som jeg sagde til dig. Jeg kunne blive ved resten af dagen. Ja, det er fedt med engagement. Og god tur hjem. Ja, tak skal du have. Og tak for, at I kiggede med.